Der er der sidepropelleren. Det går da egentlig rimelig hurtigt, før han begynder at bevæge sig. Der er også nogle gange, når der er tog i den, Ja. så konkurrerer de om det foran, der er højest. Ja. Der, hvor jeg var dernede, der var det bedste, der havde den, der er sådan meget sjovt på. Ligesom en trompet. Og nogle gange, der konkurrerer de, det kan de så valgt ikke at gøre her. Ja.